Hej Jeg har foran mig en pakke, vi skal have åbnet op. Så øhm, lad os komme i gang. Jeg vil først og fremmest lige inden jeg åbner den her op, så vil jeg lige give en lille disclaimer. Det her er en Razer Siren mikrofon, som er blevet sendt til mig af Razer. Det jeg har ikke betalt for den, skal det lige siges. Men jeg har tænkt mig at behandle den her som om, at jeg har betalt for den alligevel. Bare så I alle sammen ved det ude, så I ikke sidder sådan og ikke er opmærksom på sådan at hey... Sådan, jeg har ikke tænkt... Jeg, jeg, mig at behandle det som om, at jeg har givet det fulde beløb for den her mikrofon. Så... Det er den, den her nye mikrofon her, som Razer de har lanceret her for, her for noget tid siden. Og det er en mikrofon, som der meget minder om den mikrofon, jeg har i forvejen, som hedder Blue Yeti. Og det er, det er lidt tydeligt med den her Razer sound mikrofon at den er en, den ligger, det er en Blue Yeti med et andet skin, pretty much, men med bedre specifikationer end den originale model. Jeg har faktisk et lille cheat sheet, jeg har lavet her. Den her mikrofon her ligger imellem den originale Blue Yeti, den jeg har, og så ligger den lige imellem den og Blue Yeti Pro det der er med den her mikrofon her, det er at den originale Blue Yeti har 16 bit, 48 kHz. Nu er det sådan jeg ikke ekspert i lyd, men jo højere jo bedre normalt. hvorimod den her har 24 bit og 192 kHz, det samme som Blue Yeti Pro. Den har også en dens generelt alt, altså hvis du ser alle specifikationerne for den her mikrofon og Blue Yeti Pro, så er de præcis de samme. Forskellen er egentlig bare forskellen skulle gerne næsten være mellem Razer Siren og Blue Yeti Pro. Det er, at Blue Yeti Pro har XLR-udgang, hvorimod det har denne her mikrofon ikke. Men i mit tilfælde, der er XLR-udgangen ligegyldig. Så det, ser ud til at være, at det, det, lyder til at blive en rigtig fin mikrofon. Og da jeg selv havde problemer efterhånden med min Blue Yeti, den har haft nogle, nogle lidt spøjse ting, den har gjort her for tiden. Så jeg havde faktisk overvejet en gang at skaffe mig en anden mikrofon. Så da det tilbød mig den her, ting, jeg, at det var da egentlig meget fint. Lige nu, når jeg lige nævner, at den faktisk ligger imellem Blue Yeti og Blue Yeti Pro i specifikationer, så kan jeg sige, at en Blue Yeti koster 1000, den her koster 1337 cirka, ironisk nok, og så koster en Yeti Pro 1600 kroner, så den ligger præcis i midten mellem de to. Så hvis den her faktisk er bedre end den originale Blue Yeti, og har de her bedre specifikationer, og lyder bedre end Blue Yeti, som sagt, jamen så er det her et sådan ligner det her et rigtig, rigtig godt deal, især fordi designet er væsentligt pænere end den originale Blue Yeti, i hvert fald når du lige ser det på boksen. Og hvis nogen af jer vil sige til mig, Robin, det er ikke Blue, det er Blue har her mikrofon at gøre, ah, det, det, vil jeg nok sige, det, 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 passer ikke helt. Altså, sådan er det også lidt altid, når det gælder firmaer. De vil altid, du vil altid se partnerskaber med folk, også selvom det ikke er noget, der bliver reklameret med. Men sådan noget som med Shock Mountain så sådan der ud, og at bare generelt måden mikrofonen er, og den specifikationer og det hele, er præcis det samme som Blue Yeti Pro. Så øhm, det er derfor, jeg sammenligner dem, på grund af, at det er det samme indvendigt i sidste ende, men der er selvfølgelig en del forskelle udenpå, og og også lidt, øh, lidt funktioner, som jeg kan vise hen ad vejen, som det også var rigtig nice. Så skal vi prøve at åbne op. Åh, oh, for fanden. Smadrer min negl. Åh, oh, det er jeg sgu ikke så heldig med. Eller hvad, hvad, er det, hvad er det, jeg går galt her? Nå, er der. Ah. Jeg kan sige en ting. Den har præcis de samme recording modes, som den originale, som min Blue Yeti har. Det er også den samme boks næsten. Men den her Cupboard, det er det, du vil som regel altid bruge til voiceovers, YouTube-arbejde og det hele. Det er generelt Øhm, den mest effektive, fordi den optager pretty much kun, hvad der er foran dig, og det er det, du vil nok primært som for eksempel YouTuber bruge. Så der stereo, det er sådan lidt mere like, ja, yeah, hvis nu du gerne vil have et eller andet stereo-effekt i din lyd, men som regel ikke det, du vil bruge mest af, så har vi omdirectional, um det er sådan lidt, ja, yeah, det optager alt rundt om dig. Det, jeg ved ikke rigtig, om man kan komme på en situation, hvor det er smart, men hey, det, du har funktionen. Og så altså er der også bidirectional, hvor du optager både for og bagud. Men hvis, altså det er så reklameret som, hvis nu for eksempel du skal interviewe en person, så du stiller mikrofonen imellem dig. Men i det her tilfælde vil jeg anbefale noget lignende den mikrofon, jeg har på lige nu, som der er sådan en, du klipper på hver person, det vil lyde bedre i sidste ende. Men i det hele taget, det er carbide funktion som regel, i hvert fald for mig, der er det interessante. Men ej, hvor fancy. Altså i forhold til, altså allerede her kan man allerede bare se forskel ikke, mellem de to, men det ser sgu da rigtig fedt ud, det her. The Cult of Razor, oh god. Det lyder rigtig sådan noget, det lyder sådan helt farligt. Skal vi se hvad der er i den her kasse ting her Og som sagt, jeg havde haft lidt problemer med min Blue Yeti Så jeg havde faktisk overvejet at købe en anden mikrofon Så at det at jeg blev tilbudt den her var da meget nice I det her tilfælde øh. Okay, jeg ved ikke hvorfor det var så svært Don't mind me Jeg, jeg kan bare ikke finde ud af noget Jeg, jeg er total noob til sådan noget Nej, se nice. så har vi... Et, et, fint USB-kabel. Øhm, det, altså, det er det værste af det med sådan en kabel, ikke? Det er et braided kabel. Braided kabler ser rigtig godt ud. Men problemet som regel med braided kabler er, at med tiden, der begynder det her at løsne sig selv op. Men ellers så, jeg kan godt lide braided kabler, det er det værste af det. Jeg kan rigtig godt lide sådan nogle kabler her. Men med tiden, der flosser det her og falder af. Det, er det, det, er det eneste, der er surt ved det. Men hey, det ser godt ud. Ja. Bla bla, bla, bla bla instruktioner og nogle klistermærker. Er det ikke sådan rimelig standard? Det gider jeg ikke, at det kommer. Men skal vi have... Se, der har vi det mere interessante. Der har vi mikrofonen her. Og med det samme, jeg kan med det samme genkende, den vejer næsten det samme, men... Øh, øh, nice. oh, okay, fedt. Den har faktisk direkte mounting hul til, den, øh, til, en, mindre, til en mindre skrueslags, hvilket er faktisk ret nice. Men... Øh, som sagt, den har de samme funktioner. Vi har programvælgeren her, som er meget nemmere at bruge end min Blue Jeg skal bare på min Blue Jeg kan næsten ikke dreje den her. Så har vi gaineren, som der fortæller hvor meget, øh, hvor meget gain der skal være på mikrofonen. Altså hvor meget øh, den skal forstærke signalet fra øh, mikrofonen. For de tre mikrofonkops, der sidder her i toppen. Så har vi på forsiden har vi en volume, som vi kan bruge til den til, mikro til hvor vi kan øh, hvor vi kan lytte til, hvad mikrofonen samler op i real time. Det er en fantastisk funktion. Det er virkelig, virkelig rart at kunne sidde og høre sig selv, mens man optager. Fordi hvis du sådan sidder med et headset på, mens du optager, jamen, så kan du høre dig selv rigtig tydeligt. Og det lyder rigtig godt. Der er ingen lag på det overhovedet. Og så har vi en, en mute-knap. Og noget af det fede, der er en fed forskel, der er mellem den Blue Yeti den her, det er, at den her den også har det, at der er et lille display her, hvor du kan se, hvor meget din øh, headphone du er skruet op til, og dermed kan du også se, hvilke pattern du har. Og jeg kan ikke huske, om du kan se det game, men det, det kunne være nice, hvis du også kunne det. Men det, at du kan se de pattern og sådan noget der, det er virkelig rart, fordi det kan man ikke gøre på den original og sådan noget der. Men generelt, designet ser rigtig pænt, øh, ser rigtig, rigtig godt ud ellers. Altså, øh, det ser sgu rigtig nice ud. Og øhm, ja, det, og det nice er, at den skulle gerne passe direkte ind i øh, mit eksisterende shockmount og oh, hos nok, eller ikke shock mount. jeg har ikke et shock mount, men min eksisterende mikrofonarm. Og det rigtig smarte ved det er, at øh, det lige passer med, at jeg har allerede, eller at min mikrofonarm den er sort, så det ser rigtig, rigtig godt ud, at, det at det er sådan. Så ja, jeg vil ikke bruge den på den her stander her af den grund, at jeg har en mikrofonarm. Men øhm, ja, jeg synes vi skal prøve at tage et øh, kig på, i hvert fald at prøve at sætte den til computeren. Og så prøver vi at optage med min Blue Yeti og med den her, og prøve at se, hvad der lyder bedst. Problemet er selvfølgelig, at jeg, kan jeg kunne sætte dem begge to op ved siden af hinanden og så optage samtidig. Men jeg tror i stedet for, at jeg vælger bare at prøve at optage to sætninger eller sådan noget. Øh, eller bare optage nogle lydklip, og så prøver vi at sammenligne Lydkvaliteten mellem de to. Den her skulle jo gerne kunne overgå denne lydkvalitet. Så det ville være rigtig spændende at se, om den gør. Og så finder vi ud af, hvordan, vi, hvordan vi vores hvordan sådan første indtryk det er af mikrofonen. Det her det er et test af Blue Yeti fra den, den afstand, jeg plejer at sidde med, når jeg optager med min Blue Yeti. Der hvor at den plejer at sidde imens jeg spiller osv. Det, her, det er den test, hvor jeg er en lille bitte smule tættere på, som jeg plejer, når jeg for eksempel optager sådan noget som Weird Spam. Der sidder jeg i den her afstand, sådan cirka. Så prøver vi med Razer Siren, hvor at jeg prøver at sidde sådan nogenlunde samme sted, som jeg plejer at gøre, når jeg optager. Og så prøver vi lige med sådan en mere voice-over position, hvor jeg sidder væsentligt tættere til mikrofonen, som jeg plejer normalt, for eksempel i Weird Spam. Okay, lige umiddelbart, så synes jeg, man kan høre mere rumklang med Blue Yeti, når jeg ser, hvad hedder, på lang afstand, hvilket er rigtig godt, at den her anden ikke opfanger så meget af det. Til gengæld synes jeg, der er lidt mere sådan baggrundsstøj i baggrunden, der er sådan lidt mere sådan en lille hissen nede i bunden, hvilket er en lille smule træls øh, at høre på. Så det ved jeg ikke, om det bare var fordi, at den måske var skruet lidt højere op, end Blue Yeti'en var, eller hvad det er. Det er lidt svært, når jeg ikke rigtig sådan direkte kan se præcis, hvordan de begge to er skruet op i forhold til hinanden men øh, umiddelbart så jeg ved ikke helt hvilken en af dem jeg foretrækker. Øhm, øh, jeg tror faktisk jeg bedre kan lide Blue Yeti når jeg er tæt på, men det kan jo bare være det fordi at nu har jeg ikke optaget ret meget med den og selvfølgelig lyder de nok lidt forskelligt øh, i forhold til hinanden. Så jeg vil lave resten af den her video her med voiceover optaget gennem Razer Siren, så det er nemmere at få jer derude og høre sådan hvordan I, hvad, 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 I synes. Og så kan I altid sammenligne den her lyd med fx sådan noget som en underlig spam der er er optaget med Blue Yeti på samme setup. Det er desværre en lille smule uheldigt, hvordan de har valgt at placere USB-stikket, da det betyder, at den ikke rigtig passer sammen med min standard, uden jeg skal ind og købe deres shock mount. Det resulterer faktisk i, at som I kan se her, at USB-kablet faktisk bliver båret en del bagud, hvilket ikke er særlig godt. En anden negativ side, det er, at for at kunne bruge mikrofonen, skal du have installeret deres Razer Synapse eller software en enkelt gang, da det er den, der sørger for at installere driveren til din mikrofon. Det kan selvfølgelig være meget smart, men i mit tilfælde synes jeg, det er yderst irriterende, at jeg bliver tvunget til at skulle ud og oprette en Razer-konto, som jeg aldrig kommer til at bruge igen og installere deres Razer Synapse-program for at få lov til at få driveren til min mikrofon hvilket er en rimelig stor et irritationsmoment, der det egentlig bare skulle have været sådan, at jeg kunne downloade driveren enkeltvis. Og det gjorde det heller ikke bedre, da jeg skulle aktivere min bruger, der fik jeg den her e-mail her, og den kunne jeg ikke finde noget i, så jeg blev nødt til at gå ind i en dum e-mail klient, der kun forstår standard tekst, for at kunne faktisk acceptere og godkende min e-mail. Så selve den her del her er noget, jeg i hvert fald vil sige, Razer, fikste. det, det er virkelig elendigt. På trods af de her to små problemer, jeg lige havde, jamen, så ser det selve setup'et jo rigtig fint ud. Og jeg kan rigtig godt lide det her lille display, der ligger på den, fordi der er noget, der altid har været noget, der irriterer mig ved Blue Yeti. Det var, at jeg altid skulle gå om og kigge bag mikrofonen for at se, hvor højt jeg havde skruet den op, hvilke pattern den var i osv. Hvorimod her kan jeg se det på et dejligt lille display, hvilket er virkelig, virkelig rart. Og noget, der er meget velkommen i mikrofonen. Men jeg har nok bemærket, at jeg, imens jeg sidder op til de her voiceovers, har ændret en del på mine indstillinger hele tiden. Og jeg tror, at den her indstilling her lyder okay, faktisk i forhold til de andre, der har været en lille smule for høje, måske. Så det er selvfølgelig meget svært for mig lige hurtigt bare at komme med sådan, like, min komplette mening om lydkvaliteten på den her, fordi det selvfølgelig er en lille smule anderledes, end hvordan jeg er vant til at optage mine ting. Så derfor må det være noget, jeg kommer tilbage til på et andet tidspunkt. Men mit første indtryk af mikrofonen, i hvert fald lige her, mit, ja, mit korte indtryk af den, jamen det er, at det ser ud til at være en rigtig, rigtig fin bygget mikrofon. Det ser rigtig fint ud, det passer rigtig godt sammen med den stander, jeg har tilfældigvis. Og... Øhm, ja, hvis den bare kommer til at tilbyde lige så god lydkvalitet i det lange løb, ligesom en Blue Yeti har haft, jamen så skal jeg nok blive rigtig glad for den. Så ja, jeg vil da sige, hvis I har kigget på en sådan en af de her USB kondensermikrofoner her, og hvis I for eksempel har kigget på sådan noget som Blue Yeti eller noget af den stil før i tiden, jamen så kan jeg da anbefale at I lige prøve at kigge på den her Razer Siren også, og så prøve at overveje, hvad det er, I gerne vil gå efter. Når man tænker på, hvad prisforskellen mellem de to er, så kan jeg godt, så er det ikke sådan, at jeg sidder og tænker, nå, okay, den, er den er bare totalt overpriced, og den egentlig faktisk, når du tænker på, at de ekstra features, der er sådan som så, så det er display, den øh, lidt højere bitrate osv. her, det er sådan set et, cirka de, de ekstra 300 kroner værd. Så det konkluderer mit førstehåndsindtryk og min unboxing af Razer Siren. Og ja, jeg vil nok komme tilbage til det her emne her senere, hvor jeg kan lave lidt mere in-depth sammenligning med min Blue Yeti og med min Razer Siren. Da det her det er sådan noget, det der med, ja okay, at sidde foran mikrofonen og sidde her og snakke, ja det kan man selvfølgelig godt høre forskelle og så videre. Men i sidste ende er det mere den her normale brug, når jeg for eksempel sidder og optager spil eller livestreamer og sådan noget der. Det er der, at den vigtige forskel skal være der, ellers så er det, det er der, jeg ligesom gerne skal kunne høre forskellen og Så, videre. så det bliver spændende at se, hvordan det kommer til at lyde i fremtiden med den. Og ja, jeg vil også, altså også igen bare sige tak til Razer, for I sendte mig mikrofonen her. Og ja, så vil jeg bare sige tak for at med. Og ja, siger.